Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Vi går den danske sommer i møde, og Stof & Sy har almindelig åbningstid hele sommerferien. Kom forbi, kør af på motorvejsafkørsel 52. 5 minutter efter, så er du inde i det her håndarbejdsparadis. Skulle du komme til Skanderborg, så kom også til Skanderborg Museum. Der er en udstilling med Uffe Frank, der viser collager og kapper. Uffe Frank var ham, der lavede Marys brudekjole. Så der er mange gode ting til at komme en tur forbi os i Skanderborg. Vi glæder os så meget til at se jer.